Opgaven her går ud på at farve 20% af figuren. Før vi gør det, så lad os lige tænke over, hvad procent egentlig betyder. Lad os prøve at skrive det på en ny måde. 20% er det samme som 20 per 100. 20% betyder altså 20 per 100. Det betyder 20 per 100. 20 per 100. Hvis I kender det engelske ord for århundrede, century, ved I måske, at cent er latin og betyder 100. Cent er altså det samme som 100. Så det er altså det samme som 20 per 100, eller 20 ud af 100, om man vil. Når vi nu skal farve 20% af figuren, betyder det altså, at hvis vi deler figuren op i 100 små firkanter, så skal vi farve 20 af dem. Hvor mange firkanter har vi egentlig i figuren? Når vi tæller ved vandret, så er der 10 firkanter. Tæller vi lodret? Hvis vi tæller lodret, så er der også 10 firkanter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da 10 gange 10 er 100, er der altså 100 små firkanter i figuren. En anden måde at sige det på er, at den store firkant, vi kan se, er delt op i 100 mindre firkanter. Okay. Når vi nu skal farve 20% af figuren, skal vi altså farve 20 af de små firkanter. Så vi farver altså bare 20 firkanter. Hvis vi bare farver en enkelt af firkanterne, så har vi farvet én ud af 100. Og 100 ud af 100 vil være alle firkanterne. Og vi har altså farvet en af dem, og den ene i sig selv er 1% af den store firkant. Hvis vi farver to firkanter, så vil de to til sammen være 2% af den store firkant. Det er faktisk 2 ud af 100, hvor 100 er hele den store firkant. Vi går i gang med at farve de 20 små firkanter. 1, 2, 3, 4. Ja faktisk, når vi har farvet hele den øverste række, så har vi farvet 10% af den store firkant. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvis vi vil farve 20%, skal vi farve endnu en række. Vi kan altså farve hele den anden række også, så vi får farvet 20 ud af de 100 firkanter. En anden måde at tænke på det er, at vi har den store firkant med 100 mindre firkanter. Hvoraf vi har farvet 20 ud af de 100 eller 20 procent af den store firkant. Forhåbentlig giver det her mening.